vent lige. Hvordan går det egentlig med min YouTube-kanal? Okay, videoer. Okay, det er fint nok. Wow, 100 visninger på 13 dage. Det er sindssygt. 30 subscriber! Jeg vil bare sige mange tak for 60 subscribers, bro. Altså, det er over 30 subscribers på en måned. Det er helt vildt sindssygt. Og vi er kun 40 subscribers væk fra 100. Det er helt sindssygt, jo. Jeg håber, vi når derop til. Men også mange tak for den her video heroppe, hvor jeg ligger den. Men tak for 100 visninger. Over 100 visninger, faktisk. Det er også meget sindssygt. Mange tak. Og tak for alt det support, jeg fik. Det er så dejligt. I kan bare ikke forstå det. Men hvis I vil gerne se mere fra mig, så husk at like og subscribe jo. Selvfølgelig. Men tak for 60 subscribers. Ja, og alt det support. Vi ses i næste video.